Lav, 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 velkommen til fucking Skat! Og det er Drunk Edition Vol. 2, og den her gang så har vi motherfucking Aske bager i huset. Hvad så? Introducer dig selv. Explain your look. Jeg hedder Aske, og jeg er for lækker til skak. Og for god til one-liners. Så nu, nu bliver I ownet i det der skakanalyse skills drenge. Oh no, he didn't! Så er selvfølgelig også Smatties og undertegnet i huset. Lavt. Og Mathis, hvad er det for spil, vi kigger på? Putte noget af det der vodka i. Det er Munkskov mod vores, vores nemesis Nils. Som skal... Det er Nils igen. Vi er efter ham. No rest for the wicked. Vi skal efter hans as, altså. Ej, men for at være ærlig, så handler det om, at vi skal bare poste nogle flere games, fordi at nu vil vi kommentere på et spil. Peter havde postet noget, som Rune allerede havde, ligesom lavet en meget omfattende analyse af os. Så var det sgu det eneste spil, som var aktuelt, så post nogle flere games. Der er stor sandsynlighed for, at vi en eller anden hverdag sidder og drikker og får lov. For lyst og lov. Vi giver os selv lov. Vi er fucking skak. Det er kun mandag en gang om ugen. Du er fucking skak. Så, hvad sker der? Hvem er hvid? Hvem er sort? Det er Munkskov, der er hvid. Og det er Niels, der er sort. Og vi er enige om ham, der er Munkskov. Han er the boss. Han er rimelig bavs. Han er rimelig bavs. Han er sådan 2300. Jeg kan huske, da han kom ind i gruppen, der var jeg sådan, er du sikker, Rune? Fordi sådan, nej, men seriøst, altså, no offense, herr Munkskov, hvad hedder han til fornavn? Daniel. No offense, Daniel. Men jeg var sådan, Rune, så er du jo ikke bossen længere. Ej, jeg er stadig bossen. Ja, jo. Mrs. Frank, hun er bossen. Jamen hør her, ja, præcis. Sådan det der med, hvem der er højst rated i gruppen. Jakob Van Glud, han er med i gruppen. Han er rated sådan, hans chess cube rating, det ville være sådan 3000 eller sådan noget. Over 9000. han er rated 2500 i virkeligheden. Jamen det er det, og jeg er ligesom come to terms with it, og embraced det, og vi udvider det. Men jeg synes, det er synd, du ikke længere er den bedste til skak i vores gruppe. Det er jeg også. Fair nok. Anything but is just number. Yes. Okay, så. Yeah. Hun står og ved, hvad? Han spiller E4. Ja, det gør man herovre, eller hvad? Bare klik der. Der? Ja. Og så kan du bare med piltasterne fra noget af. Ja, alright. Ja, ja. Munkskov, han spiller den gode gamle... King's Pound of the Names. Han er også delicious. Mm. Best by test, som Robert James Fisher kaldte det. Det er også det mest populære sang. Okay, og hvad bliver så svaret? Det der, det kan vi slet ikke lide. Det her hedder Siciliansk Forsvar, ikke? Og det er ikke en skak. Det er ikke skak. Det er sådan noget børnehaveåbning. Vi har ikke inviteret dig i studiet for at hate på sådan en af de bedste åbninger, der er. Prøv her. Jeg har aldrig tabt til Siciliansk Forsvar. Jeg siger det bare. Jeg proklamerede tidligere i dag, at jeg aldrig havde tabt til skandinavisk. Og så vandt Rune over. Ja. Med skandinavisk. Men nu får vi se, ikke? Altså, Hvad kan Niels gøre? Ja, Niels han kan... Jeg ved godt, hvad jeg vil gøre. Jo, ja, Niels, du vil spille D4. D4. Smith Mora, Gambit. Men hvad gør Niels? Lad os komme igennem. Det er Daniel. Det er Daniel. Ja, Daniel. Ikke. Jo, der kommer en hest ud her. Springer. Ja, okay. Det var noget spring. It's a night. Okay. Og så er det... Det gode gamle bøsse-move. Nej, det er ikke et bøsse-move, det er Night-Off. Kasparov har spillet det. Vi skal ikke have... Jeg troede, vi blev enige om Hvordan hiver man de der pile? Jeg tror, du alt dem. Alt dem, alright. Altså, det her det er jo for at forhindre sådan noget her. Ikke? Plus, at det også er med til at push, at man er klar til at push B5. Ja, sådan her. Jeg troede, vi blev enige om sidste gang, det var et weak move, det der. Hvordan fyrer jeg hvor det der? Hvor du laver efter, en... Igen. Så timer du det igen. Ah, alright. Det er ikke... Lige præcis, der er en masse teori omkring det lige præcis i den her sammenhæng her. Ja. Hvor det er the night off. It is way too complicated, yes. Yes. Altså både Fischer og Kasparov spillede det der, så helt... Ja. De var heller ikke lige så gode til skak som mig. Men de har nok ikke spillet det... lige den her rækkefølge. Faktisk, jo, man plejer at spille A6 lidt senere, men faktisk har... Kasparov, et af de partier, han spillede mod Deep Junior, som var i 2003 var den stærkeste supercomputer til at spille skak, som han spillede en 6-spils match mod i 2003, hvor han spillede 3-3 mod den. Der tilbød han et remis,
som sort i sidste parti, efter han havde set det der. Præcis det her. Enough with præcis the history lessons, man. han tilbød mig der. Nej. Enough is enough. Nu du det ikke mere. Nej. Ja, okay. Hvad kommer Daniel med nu? Han kommer... Hvis jeg var Daniel, ville spille D4 her, mand. Ja, men det var også det, jeg sad og tænkte på. Det virker sweet. Ja, men det er nice. Men det er altså, det her ikke. Det er sygt lukket. Der kommer ikke nogen brikker ud af det her pisse, Niels. Ej, undskyld. Jeg er sikker på, at det nok skal være fint, men jeg er ikke den store fan. Det her, vi skal ikke snakke så meget om det her. Det er så standard. C-score D. What? Okay, det her var ustandard. Skal vi lige gå tilbage lidt? Sådan er. Hvad sker der her? Hvorfor slår han ikke på C? Eller hvorfor slår han ikke spiller han ikke C-score D? Prøv at gøre, hvad gør han? Han gør sådan der. Det er også okay. Ja, så får han dækket den i stedet for, ikke? Ja. Og så får han noget udvikling på sin løber. Det er jo fint nok. Gør klar altså, til, som I kan se, i stedet for at tage... Gør klar til hvis han har lyst. Her. Mm. Så åbner han op her for at få den her ned, så han får den her linje op, ikke? Mm. Og gør klar til D5, hvis han har lyst. Ja. Ja, den her nede her, ikke? Mm. Så blokker... Så er det cool. Mm. Oh. Shit. Og så bare herfra bare springer sig 3. Hvorfor de ikke lavet en knap, der bare flytter pilene? Ja, så kommer springen op. Ja, cool nok. Jeg kan ikke rigtig tid at tillade mig at sige cool nok. Det er Niels det der. Så kender vi ham igen, ikke? Ja, det er no. Queenside Pawn Advance. Ja. Right? Ja, det er bare, det er virkelig en sær måde at spille på. Man kan sige, at han har ikke flyttet nogen key pieces endnu. Nej. Det er, it's a pawn game. Han er all about pounds, han er all han ryger bønder, han sidder nede i, Berlin, eller hvor det er, han er. Hvor er han stadig i Germanien? Ja, men han sidder, han læser, han tror, han er ved at skrive en PhD om et eller andet logik, eller et eller andet. Gamle prøjser, altså. Nå. Okay, jeg skal det så. Advance. Se, det er det her, jeg godt kan lide ved at spille mod siciliansk forsvar, det er, at man sådan, ligesom kan få noget fucking udvikling på sin brækker, hvor sort er mere låst. Ja, han tager kontrol over midten, eller han, sådan, han faktisk gør klar. Han udfordrer midten, ikke? Ja, virkelig godt og grundigt. Han udnytter, at han forsøger at udnytte, at Niels ikke har center control. En tom battleground herude i højre side til gengæld. Ja. Og hvad sker der? Der bliver lukket af. Der skal ikke ske noget her. Det er meget konservativt spillet, Niels, det her. Ja, det må man sige. Men må ikke det skal pay off? Jeg ved ikke, om vi vil sige, det er konservativt. Det er fandme en weird måde. Vil han ikke tage der, fordi at, du ved, hvis han tager tilbage med hans løber, så har han byttet en hans queen pawn for en king pawn, åbner op der, og han kan ikke tage tilbage med bunden ude på F-filen der, fordi så bliver hans kommer meget åben lige pludselig. Jo, jeg vil også umiddelbart tro, at han vil tage den. Ja. Jo, men det tror jeg, han gør. Det gør han også. Og så står han tilbage med løberen. Ja. Det er fandme svært at kommentere på det her spil, fordi det er så uortodox spillet af sort. Ja. Det er meget, meget ortodox spillet til gengæld af hvid. Det er bare sådan alle principperne, han følger her. Hvad havde du regnet med, når Niels poster et game? Ja. Så det er selvfølgelig, han er selvfølgelig helt kogt. Altså. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor er det, han... Skål! Ja, skål, drenge. Skål, drenge. Men hans alternativ til at slå den, det er at slå med den der F-pawn, men så åbner du op for, altså, står din konge helt blottet der. Jo, men hvis du... Ja, nu har han godt nok stadig to officerer imellem her, men umiddelbart at få åbnet op for en hurtig tårn, det kan sgu også være... I forhold til, at du laver rokader, så automatisk udvikler tårn. Ja, men der er selvfølgelig for mange officerer imellem det, nu. Det, som jeg ville mene var mere interessant ved det, var i øvrigt, at du fik en bunden indad mod midten til hjælp til at kontrollere midten også. I can dig it, I can dig it. Men nu har du til gengæld fået udviklet en brik, så... Jeg vil ikke gøre det. Men den skal bare udvikles videre fra. Altså, det er jo ikke fordi det her felt umiddelbart er så farligt. Nej, og... det er deli. Jeg kan lide det. Jeg tror, det er okay. Og du skal tænke på, hvis han ikke gør det, igen et bunden move. Ja, det er rigtig nok. Okay. Skal sgu et eller andet, det var lidt med den her. Ja. Jeg ved ikke, hvad han gør nu. Jeg er nysgerrig. Ja, det her det er klart, at han vil forhindre B4. Ja. Eller han vil have noget for det, fordi han kan selvfølgelig stadig spille B4, men så får han åbnet op for sit tårn, før altså, han spiller, lad os lige... Ja, altså hvis han rykker ned her, ikke? Ja. Så slår han der, så slår Niels der, og så er der åbnet op for tårnet, men han bliver nødt til at flytte springer, men så har han fået noget for det. Ja, og springeren kan sådan set flyttes relativt smertefrit i hvert fald. Ja.
det er udmærket. Ja, i vores... Deo! Okay. Den havde ikke så skide mig. Wow. Ja, ja. Der er ikke så skide mange steder at flytte sig hen, når den er, altså. Nej, men det, altså, det er også meget fint at få åbnet op for en rokade på et tidspunkt i hvert fald. Det kan jo være, at det kommer in handy. Det plejer det at gøre. Ja, ja. Vær sikker, der sker. Skål. Jeg synes, det er bøsset rokere. Det mener jeg ikke. Det der med at rokere til Kingside, ikke? Det er kun de pussies. Altså. Jeg har engang spillet med en gut på den relation til næste, som mente, at det var et kujon-agtigt træk. Ja, ja, ja. Sådan en har jeg også mødt. Han var sådan, ej, lavede du rokade? Come on, mand. Okay, hvad, jeg tror lige, jeg kommer til at gå lidt for mig. Hvad sker der her? Det er fordi, du kommer til at trykke på nedad-pilen i stedet for. Ja. Du skal gå tilbage til det, vi var nødt til. Ja. Det var her, vi var nødt til. Han lige rykket op her med løberen. Ja, og hvad gør ja, så kommer løberen op her. Ja. Altså, jeg foretrækker uden tvivl hvid i den her position. Nellermain. Det gør Nellermain, jeg også. Han kommer op og vinder den her. Eller, det gør han ikke. Det kan, nu er vi tilbage til, at vi ikke ved noget om spillet, men vi ved jo desværre resultatet. Men han siger, at han får en vundet position. Ja. Og det er det samme med det sidste game, så, hvor vi kunne se, at han vandt, og vi så kiggede på hans position og tænkte, but how? But why? But when? But where? Det er bare, måske han inspireret af Tarl, som bare spillede nogle helt redunculous træk, som til begyndelse bare fuckede med deres, med sin, hans modstander så meget, at hans modstander bare blev nødt til at, eller ikke blev nødt til, men blev sådan for, så forvirret, at han begyndte at tage nogle suboptimale træk. Jo, men ja. Jeg bliver ved med at vende tilbage til det der med siciliansk, så det skal nok ikke holde op med. Den her position er jo alt andet end typisk for siciliansk. Altså den er jo totalt, der har intet med siciliansk at gøre. Det er jo sådan... Jeg vil sige, den har en tendens. Okay. I og med, at der er en bundestruktur, der lukker nogle brækker ind. Men sådan... I hvert fald i opening phase, der synes jeg, det er meget typisk for en siciliansk åbning, og tage noget tid, før den er færdigudviklet, i forhold til den stilling, hvid kan få til gengæld. Jeg kan godt tænke mig at være sammen med en italiensk pige, det har jeg aldrig været. Og det tror jeg, det er. Ja, ja. Det kommer an på, hvor du skal passe på, der er mobs the brothers. Ja, fordi at mænd er jo ofte sådan meget full of temper, det har vi i hvert fald lært fra gangsterfilm og sådan noget. Men hvordan er pigerne egentlig? Er de sådan reserveret eller sådan? Jeg tror, de er gode til at lave mad. De er jo ikke så lækre, er de jo ikke sådan... Jo, altså, nej, altså, de runder 35, så får de overskægget, ikke? Mm. Men, altså, eller, det ved jeg ikke. Der er gode år før, det er ikke lige sådan, Nej, men jeg tog til gengæld, at jeg op. Nu ser du fed overhovedet ikke. Nej, det er slet heller ikke sådan en fejl. Tight Italian girls. Mm. Jeg kender en, der hedder Zara, og en, der hedder... Zara. Kan man ikke hedde? No. Man kan ikke hedde... Nej, men... Hold nu kæft. Nu kan jeg ikke lige huske, hvad hun hedder. Jeg kender det. Stop med at snakke om de der ligegyldige ting. Ja. Skak. Fuck. Okay, der kommer en hest ned, der skal åbnes for med... Springer, det hedder en springer. Fuck. Undskyld, Rune. Okay. Undskyld, sensei. Der er åbnet op for en rukade her. Ja. E5. Mungsgaard. Efter ham. Fuck, that's my man. That's my brother. Ja. Oh. Jeg er også helt nede med Mungsgaards stil lige her. Jamen, han har udviklingsfordelen, så det, han presser bare på. Han har op midten. Oh, så ryger... Man kan scrolle. Sygt. Ja. Det skal man passe på med nu. Så slår Månskov selvfølgelig bare dronningen. Ja, så bliver der byttet dronningen, tror jeg. Ja. Oha. Surprise. Det var slet ikke, fordi jeg så den, der kom til at gå alt for langt frem tidligere. Nå ja, vi har selvfølgelig set det. Ja, ikke? Slår med løberen. Ja. Og så... Så ved jeg ikke, hvad det er. Lang rokade laver hvid lang rokade. Åh, jeg håber så meget, at hvid laver... Ej, han skal sgu lige have den der... Han skal lige have den der løber, han står lige... Ja, okay. Men seriøst, ellers ikke... Det der med at lave lang rokade, ikke? Det viser man, han også er. Altså, ja. eller en fisse, som vi snakkede om tidligere. Præcis, fordi det pointet med, hvorfor siger man altid, når jeg har nosser og sådan noget, så jeg er her hård, ikke? Nosser er jo det modsatte af hård. Det er bare sådan, hvis du bare gør sådan... Der er sådan en smølfebark på dem, så er du bare sådan... A vagina, though, that thing can take a pounding. Så jeg håber Daniel han gror en fisse, ja. Metaforisk set i hvert fald, ja, og laver den lange rokade der. Ja, men han skal lige gøre noget med den løber der. Ja, ja, selvfølgelig. First things first. Jeg har hår på ballen. Det er ikke den slags hår, vi snakker om. Har du ikke shaved en balls? Nej, jeg troede, du var en balls. Det her, det er ikke... Nej, okay, kom nu videre, hvad gør han? Han slår den vel for helvede der bare.
Ja, ja. Men hvad slår han med? Slår han med løber eller springer? Han slår med springer. For også, det, der er lidt mere udvikling i det. Ja, og der er den der F7 der, ikke? Hvad er der med den? En sjov square. Ja, men hvad er der med den? Ikke noget. Der er meget, meget, meget langt væk for at tro dem med nogen. Hvad er det? Så han laver bare rokade nu. Altså, ja, men det er jo meget mere aktivt, the piece, der står der. End lang rokade, lang rokade. Yes! Yes! Sådan, Daniel. Det der, det er vaginal. Det er en fisse move på den gode måde. Den gode fisse. Det der, Daniel, det er den gode fisse. Okay. Hvad skal der så ske? Okay. Ja, okay. Det er aktivt. Ja, men hvis han går... Hvorfor er det aktivt på den gode måde, der? Fordi hvis han laver et porn advance, kan han gå ned og med discovered slå på F2. Altså, han kan selvfølgelig sikkert nok gøre noget. Ja, men jeg tror hellere, han vil spille B. Altså, vi snakker om, at altså, hvis han går herned, så får der et discovered tag, ja, der, jeg ikke? Jeg tror hellere, han vil spille B4. Det er bunden ved siden af. Ja. For at bare få åbnet op for alt det, der låget op for hans tårn, og så bare sådan... Bare gå lige i. Ja, jeg vil også sige, at det her, det virker umiddelbart lige nu som en lidt obsolete bunde. Det er ikke den, der kommer til at afgøre spillet. Men nu skal jeg passe på, hvad jeg siger. Det er skak, alt kan ske. Nej, det er sjovt, han sagde, a pawn is a pawn is a pawn is some good movies. Sagde han det? Nej, jeg tror bare, han... Men han har til gengæld pioneret udtrykket CDF sammen med Yasser Saruman. Mm-hmm. Og så mens da Frederick Friedel fra Chessbase, han spurgte, hvorfor er det, I sidder og siger sådan her, om her spiller jeg CD for CDF og sådan noget, hvad mener I med det? Så sagde de, jamen det er, it's an abbreviation for control, dominate, fuck. Hvad er det, skak? Ja, det er fucking skak sagt, det der. Ja, det er nemlig fucking skak sagt, og anden ting, der er fucking skak sagt, det var Boris Baskis råd til Kasparov om, hvordan man skulle slå Tigran Petrosian, hvor han sagde, squeeze his balls, but only squeeze one of them at a time. Han har skrevet det i den der How Life Imitates Chess, har han skrevet det. Nej, så det er fandme badass sagt. Dog så er jeg mere til at rip the nuts off på en gang. Altså. Okay, men hvad sker der så? Ja, der bliver rykket op her. På F2. Mm. Nej, E2. Mm. I'm sorry, guys. Det er sådan... The purpose? Det er lidt... Expansion, maybe? Han kan komme op på F3 bagefter, hvor han så owner den længste diagonal muligt og tror tårn. Vi snakker om, at han kan komme her... forkert pil. Herop. Mm-hmm. Og tro her. Ja, ikke nødvendigvis tro der, altså. Nå, den kan han bare flytte, men det er en vital diagonal to jo, dominate. Men, ja. Men hvis han nu bare... rykker herop, og man så rykker herned med hesten, ja, man det, kan bare så tager han der, og så, undskyld, jeg bliver ved med at sige hesten, du er slet ikke, så er det der bare, noget, det er det første, hvis det du det trykker, første hvis du bare kommer videre til næste move, så slæver den alle pinene. Sejt. Det gør vi. Ja, præcis. Badass bunde! Det var det, jeg snakkede om tidligere. Ikke? Og det her, det, jeg vil gerne sige, at Daniels træk med løberen op der, ikke? Det er det første træk, der ikke havde særlig meget force eller initiativ med sig. Ja. At dem, han har spillet, alle hans tidligere træk har været sådan bygget videre på hans initiativ, men nu går sort efter initiativ, vil jeg sige. Ja. Ja, plus at det her med at bytte rundt her er ikke så fedt, når man har en vaginal konge her. Eller hvad man skal kalde det, altså. Ja. Det er måske også lidt for meget foul language til skak, eller det ved jeg ikke. Okay, den bliver taget, gør den, ikke? Nej. Det vil nej, ikke. Overhovedet ikke. Det vil jeg ikke mene. Nej, slet ikke. Hesten kan rykke herned. Ja, ja. Altså, ja, herned. Der er ikke rigtig andet. Det... Eller B1. Ja. Den kan ikke rykke, den kan kun rykke hen til B1, faktisk, ja. Fordi der er en løber, der angriber A2, som du snakkede om. Så det her op. Det kan den gøre. Det er faktisk et fint træk. Det er et fint træk, fordi det angriber løber og bunden, og, så det er sådan rimelig aktivt. Ja. Okay, men hvad gør han? Er det det, han gør? Det er det, han gør. Helt careless for den der bund der. Han vil hellere have en outside pawn. Jamen, han angriber løberen, ikke? Så han bliver nødt til, så Nielsen bliver nødt til at rykke løberen. Ja, klart. Hen foran tårnet nu. Fordi ellers så mister han bunden. Ja. Eller der han, men så mister han sgu da bunden, gør han, ikke? Altså. Ja, det må jeg ved? Ja. Det der, ja, du har ret. Men er der så, har han så, kan han nogle hurtige træk her, kan han spille
kan sort spille bunden, slår over A3. Det kan da godt være, han kan det. Det kan det sagtens. Åbne dåseåbner. Ja, ja. Eksponere hans konge. Fordi hvis... Eksponeret. Hvis... Prøv at dyrke det her, ikke? Hvis at... Nu rejser jeg mig lige op, fordi jeg er helt excited, ikke? Ja, ja. Okay. Sort spiller bunden, slår A3. Så kan hvid ikke spille løber, slår... eller springer, slår løber. Fordi så spiller... så spiller sort bare bunden til A2, og så kan han ikke... Så kan han ikke stoppe den. Så kommer der en dronning. Nå, ja, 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 så gør han sådan her. Ja, ja, sygt nok. Så kommer der en, så han kan ikke stoppe den. Ja, det er noget... Det er sly tactics, det her. Ja, så bliver han jo... Så bliver han... Ja, han kan ikke stoppe det. Det kan ikke lade sig gøre. Nej. Fordi at han kan, kongen kan ikke engang flytte sig væk, fordi så er der åbnet op. Når den bund er flyttet sig, så er der åbnet op for den sortfældede løber på A5, som dækker D2. Ja, it is badass. Ja, så lad os se, hvad der så sker. Han gør det der, helt sikkert. Hvad foreslår I så, Daniel, han gør i den her situation? Skal han bare tage, eller...? Ja, han slår den. Ja, det bliver han nødt til. Ja, probably. Den er for farlig. Okay. Ej, han gør det der, som jeg sagde! A2! Det kan være, det der, den der vindende position, som ja. Niels har snakket om, den er... Hvis han får lov at gøre det, så kan jeg slet ikke se, hvordan han kan stoppe. Det var totalt det, jeg foreslår, man! Det her, det bliver farligt. Men hvad, okay, så lad os lige finde ud af nu, hvordan Niels han ender med at tabe det her. How's that even possible? Okay, altså hvid kan gå til C3 med hans bunde og lave en way out for hans konge, så han står med nogle tårnerpeger nede på hans nye dronning, men den kan han jo bare retrieve. Så vi snakker om, at bunden går op her, så kongen kan komme op her. Ja, det er for at få noget der slagkraft dernede, men jeg ved ikke, sådan, altså, han kan jo bare flytte kommende dronning. Dronning. Der er bare en helt fucking dronning lige der. Og... Ja, Munchsgaard, han skal jo ud i noget alvorligt counterplay her. Hvordan? Ja, det er det, vi er ude i. The only move, tror jeg. Så er der en dronning. Og hvad? Kan han ikke bare gå tilbage skak. Op på A4 og smide skak? Skakkelademad lige der. Skakkelicious. Jo. Det er fandme farligt, det der, Niels. Det der, det kan jeg lide. Nu har jeg godt nok været lidt hård ved dig med sådan... med det der med det, så er siciliansk forsvar og sådan noget. Men det der, det kan jeg lide. Det er de italienske angreb. Det er fandme... Fierce. Det er jo ikke fierce. Italienere, de er jo fierce, de sidder bare på sådan en scooter. Jeg ved ikke, jeg tror, Silvio Berlusconi, han kan godt være lidt fierce engang. Ja, måske. Og så nogle af de der mobsters der, de kan også godt være lidt fierce. Det er også en fascist now. Okay. Il Duce, Rashid. Il Duce. Så nu skal... Jeg siger det bare. Nu skal... Hvordan... Så skal... hvad gør sort her? Han kan spille springer til C6. Ja. Godt. Det er på den springer, der står over der. Ja, ja, sådan er ingen. Altså, Niels, den skal trades hjem. Men det er jo det, han siger. Ja, Niels, han går, Niels, han går ikke ind for at trade. Han går ikke ind for at... Det kan med. Være, at det bliver hans grav. Ja. Hvis han går ned her, ikke? Ja. Og hvid kommer op og bytter her. Ja. Og sort tager. Ja. Så har sort eventuelt den her mulighed. Ja, ja. Okay, og så selvfølgelig så kan hvid selvfølgelig vinde en kvalitet ved at tage tårnet, ikke? Men så vil han, det vil være at bytte endnu en bag af. Ja, i en situation, hvor sort har en dronning. Lad os lige regne. Point. Okay. Der er 10, 10 point til hvid for to tårne, plus 3, 6, 12 point for 4 minor pieces, så det er... 22. Ja, plus 1, 2, 3, 4, 27 point til hvid, inklusive børnene. Ja. For sort er der 10 for tårne, 3, 6, 9, 19, inklusive minor pieces, plus 9, det er... Plus, 28 inklusive dronningen, 29, 30, 31, 32 inklusive bønder. Så hvid, sort fører med 5 point. Ja. Den skal trades hjem, Niels. Den skal trades hjem, Niels. Ja. Er vi spændende på, hvad der sker? Ja. Hvad skete der? Det er den der... Ja, okay, vi havde slet ikke tænkt over, at han bare kunne tage den der bunde der. At han tage den der springer der, sådan så at han nu bare fører endnu mere.
Ja. Okay, fandme badass. Det havde jeg slet ikke tænkt over. Det var fandme sjovt. That's drunk chess for you. Yeah, that's drunk chess for you. Okay. I'm reloaded. Ved sådan muligheder lige nu er rimelig limited, vil jeg sige. Og det er ikke fordi, der kan ske det mest spændende. Gud, hvor er det synd for Niels, at han taber det her. Har også ikke en fucking possible. Altså. Den kom op der. Det duer nej, ikke. Nej, præcis. Der duer er sjovt nok heller ikke. Hvor er hans angreb henne her? Der er her, der angriber man herop, og den er dækket herfra. Det er lige meget, hvad angriber du har tænkt med. Yes, tak. Der skal ske noget. Boom. Dernede, okay. Ja. Ja, helt der er ikke mere spil. Ja, udvikle. På en super position, det er fint. Altså... Okay, herop. Åh, oh, Pim! Ja, men altså, det er jo ligegyldigt. Altså, dronning dækker den stadig. Han vil, altså, Munchsgaard kan ikke tillade at trade med. Nej. Det kan godt være, at Niels insisterer på ikke at trade, men Munchsgaard heller ikke tænkt sig. Men der er to moves, der er sådan her, ikke? Det kan i hvert fald provokere den dronning til at flytte sig. Men han kan ikke, han tør ikke krykke de der bønder der, på grund af kongens sikkerhed. Nej. Han bliver nødt til at forsøge. Ja, lad os få nogle flere trænge på bordet. Ui! Ja, Sagalicious, det er fint, det der. Det er fint. Skak, det spiller bare en skak. Det kommer til, det der. Nej, jeg tror tårnet. Ja, klart. Jeg vil faktisk bruge det andet tårn. Ja, yeah, I can dig it. Sådan så, at han nu har begge tårne med en anden. Okay, det bliver dronningen. Okay. Og så kommer tårnet. What? Hvorfor ikke... Det kan være, det den lille snakker om, at han er lidt tidspresset eller et eller andet, fordi det her det virker umiddelbart kind of strange. Altså sådan... Ja. Altså, jo, med mindre man er sådan ude på at sække dem her for at få dronningen herned. Jeg var ikke rigtig sikker på, hvordan... Altså... Lad os prøve at se, hvad han finder ud af det. Ja. Der bliver han forsvaret bare... Der, det giver ja. Okay, hvor fint nok. Det der, det er... It's winning, det der. Ja, men jeg var sgu mere nede med det der med lige at sække sin hest for at få en skak. Ja, eller lave et batteri på den. Lave et batteri på Bifi-filen der med, ja, med hans tårn, og så bare komme op. Ja, nu kommer der noget trussel på... Ja, men dronningen kan bare rykke baglæns der. Ja. Man kunne i og for sig tage den der bunde på C. Det kunne han også bare gøre nu. Kunne det? Er der et eller andet, vi ikke har set? Nej. Jeg kan ikke se... Nej. Kunne bare gjort. Ja, det havde været delicious på mange måder. Ja, man kan gå tilbage. Der kommer en løber op her. Hvad? What's the purpose? Nej, det ved jeg ikke. Nu er der nogen ting, der begynder at pege ned mod Olsens... Nu tænker den, det skal det slet ikke. Nu kommer der en sideregn. Det duer ikke rigtigt. Ja, bare kom. Next move. Ja, next move. Der skal jeg så tage... Den her. Nej, det er forkert. Sådan der. Ned der. Okay. Det er også... den kan selvfølgelig... Jo, den kan blive taget. Hvis den bliver taget her. Ja. What's the purpose of that? Det gør han også. Ja. Der er den første blunder. Men stadig. Altså, den er helt pivåben, den der konge der. Hvis bare den lige sådan får begge tårnene hen. Det er bare det andet tårn hen bag dronningen, man æder med med svært og... Ja, arbejde med. Ja. Yeah. Tar. Okay, det er jo måske ikke lige den situation, man skal bytte i. Eller det ved jeg ikke. Få noget overskud på det. Et eller andet. Det er jo, han var nødt til det. Ja. Okay. Udvikling. Det er virkelig begrænset, hvad der er muligheder. Der skal ikke ned og trues her. Så der bliver lige rykket en bund op her. Okay, så galt er det i. Det er stadigvæk. Altså, det er farligt. Morsen, hvad sker der med det der tårn henne på F-file der? Her der har en nice tactic her. Mm.
som Olsen han nok ikke ser, siden han taber, men han kunne rykke tårnet ned og sagt skak til kongen, og når kongen så tager, så kan han, så kan du tage tårnet der med skak, og så bliver kongen nødt til at rykke op, og så kan du smide det andet tårn i spil med skak, og så sætter jeg en tier på, der er en mate et eller andet sted der. Ja, yeah. I can dig it. Enten noget... Hov. Jeg ved ikke lige, hvor den er, men den er der et eller andet sted. Ja, yeah. Anyway. Ja, yeah. Der vil rykke herud. Ja, tror en skak, mand? Nej. Nej, ja, tror en skak. Åh, mm. Oh, men stadig... Det her, det er rimelig deadly. Ja, men han giver stadig muligheden for, at kongen kan flygte over bag hans bønder, hvilket jeg forudser, at han bliver nødt til på et tidspunkt. Så... Ja, så han må derhenne. Ja, altså. De der træk videre sådan bare, han bliver nødt til at gøre et eller andet, men det var sådan... The point! Nå, men... Hvem er kommet herned, så det her tårn ikke rigtig i jeopardy. Jamen plus at, så der ikke en skak med det andet tårn. Nej. Nå, ja, klart. Så det her, det er mere safe retreat. Det er stadigvæk retreat. Et forced trade. Ja. Stadigvæk. Skak, det er... Så kan vide jo bare, kan så jo tvinge et trade af et af tårnene ved at spille sit eget tårn hen på C. Ja. Men nu var det Niels, der gav troede på trades. Nå, det er rigtigt, ja. Det tror han ikke på. Vigtigt. Ja, det der, det er så til gengæld også bumstærkt. Ja, jo. Men så spiller sort-hvid vel et eller andet med løberen, dækker med løberen. Ja. Ja, klart. Ja. Så springer, angriber med springer. Altså, jeg siger noget counterplay hernede omkring for de her tårne, at det bliver... ikke meget. Nej, men... Vi bliver nødt til at lede efter. Okay, hvad med den her igen deflection tactic, ikke? My special tactics. Hvad hedder det? Tårn hen, så det angriber... angriber han springer. Det sidste tårn der er der ikke lavet noget. Det her. Ja. Hen og angriber han springer. Der. Oh, fordi så kan han tage det med... Det er så sacrifice, ikke? Fordi han kan så... Hvid kan så tage den. Nå, ja, her. Men så angriber... Så er der ikke længere noget, der dækker springeren. Så tager han springeren. Skak. Flytter kongen sig, så ryger det andet tårn. Det skal være game over, som har. Ja. Let's see what happens. Ja, okay. I guess, I don't know. What is that? Jo, okay. Hvis man tager her også, og tager her, tager... Jamen, han kan jo... Det betyder, at han bliver nødt til at tage tilbage med... Han tager bare tilbage med løberen, ja. Lids løber. Nå, men ja, det der nok ved, det er at tro løberen og få løberen væk der. Ja, klart. Okay. Lad os se, hvad sker. Okay, truer discovered attack på dronning. Danger. Jeg ved ikke. Okay. Så. Man kan gå ned med en skak. Ja. Der. Åh, nu bliver dronning. Det er en dead queen, det der. Det gør, det spiller Munchgaard på sekundet, det der. Ja. Puha. Nej. Der er ikke engang fordel. Oh, der er stadig fordel til sort. Det er her, man skal holde, du ved, hovedkoldt, ikke? Altså, fordi mange studerer store chess grandmasters, og det gør jeg til dels også, men mit største skakidol, det er Rezzer fra Wu-Tang Clan, og han har et kapitel i hans bog, der handler om the Wu-Tang life, altså ikke om Wu-Tang, men filosofien omkring det, hvor han har et kapitel om skak, hvor han blandt andet siger, you can take my queen, but I'm still gonna come at you. Han er så deep, man. Han er så fucking bound. Skal lige høre, fucking skak, er der stemning for, at jeg poster et Rezzer chess quote om ugen? Det kunne jeg, det er helt nede med. Jeg er også mere end... Wu-Tang Clan ain't nothing to fucking skak with. Okay, hvad har vi nu? Hvorfor synes du, sort har en fordel her? Altså der er ikke nogen materiel fordel. Ja, det er der. Der er 2 points fordel. Der er en kvalitet, ikke? Yes.
Altså, hvide har en løber mere. Ja, der er en løber. Der er to tårneren springer mod... Nå, ja, jeg tror der... Jeg ved ikke, hvorfor jeg lige så to tårne der. Undskyld. Det er mig, der bare er helt stiv eller et eller andet. Plus, jamen, det er også meget, der er stiv, altså. Plus, at sort har en... Skål, Agne! Ja, det vil være noget tid, sådan. Der er ikke mere at drikke min glas, jeg splitter til her. Så, gud, jeg hørte den der piso der, og... Fuck, det lyder retardo. Ja, let's go. Hvad sker der her? Okay. Angreb den der... Angreb the pin piece. Nej, okay. Nej. Move the king. Move the king. Attack of the king. God gamle attack of the king. King attack. Sound move. Sound move. Correct move. Ah, okay, okay. Okay, hvad med sådan noget her? Nej, han tager en tårn. Ja, han tager bare tårn. Han står ja, klart. Der er lige noget initiativ der, jeg lige glip af. Jeg ved ikke lige helt hvorfor. Fordi du er drøm. Det er fordi, jeg er en fucking noob til skak for tiden. Ja, det skal. Rashid, det er nu det er din tid til at udfordre dig på min på den ene Dutch-titel og tage den kamp. Ja. Fordi at, det kan være, du vinder. Ellers så er du jo done. Okay. Hvis vi den skakker lade en mad. Relativ... Okay, der, jeg kan se, at... Okay, der kommer måske... Hvorfor trader han ikke bare? Hvorfor fanden vil han ikke trade, Niels? Bid de der tårne af. Ja, ja. Du mener at smide tårne op i vejen. Ja, det er præcis. Nej, Niels. Nu pinder du bare et af de eneste aktive officerer. Ja. Nu sidder den bare der. Trade det af, mand. Jamen, fuck om det er Gucci der, eller Louis Vuitton. Trade det af. Se, nu kunne den have stået der, og nu den på ryven, ikke? Ah, der kan det er den der, hvis han flytter den, dækker han ikke længere sin springer. Der, så rykker han. Der, ja, okay, han har en skak derovre. Han kan så bliver du nødt til, efter det træk, så bliver du nødt til at forsvare springeren, fordi ellers så bliver den kan blive taget med skak. Ja, der er ikke, der er ikke noget gain på den. Vent lidt, men... Oh, man, der er, der er et pin her tilbage, ikke? Det er hvides træk nu, er det ikke? Nej, han har lige rykket løberen hernede. Nå, okay, jeg troede. Så han bliver nødt til at flytte den med en skak. Ja. Det gør han også. Rykker dernede. Og så bliver han nødt til at forsvare springeren. Hvordan fanden han gør det? Nå, ja, med kongen. Ja, med kongen nede på, nede på E8. Jamen der, ja. That's the only move. Nej. That's the dumb move. Ja, det virker ikke så. Du kan bare tage en skak. Skak. Der, skak. Og... Nå, det var måske lidt dumt, Nej, men fordi nu... nu er det faktisk godt for sort igen. Hvordan, Han skulle ikke have smidt den sidste skak... Den sidste snart skakspur, han... Jeg ved ikke, om han havde noget her. Nej, han havde ikke noget. Det var faktisk fint nok, at Niels det der, det var faktisk fint nok. Fordi nu har han det der pink piece dernede. Så man kan smadre noget. Ja, hvad er move'en? Jeg ved ikke, hvad vi gør her. Det er nok at flytte den her ud af vejen, eller I don't know. Ja. Nej, den bliver taget. Så det er stadig en vindende position til sort. Er vi ude med, at Niels han ser sig blind på nogle free pounds dernede, og tror, han skal hjem igen? Den klassiske at tvinge den ned der, hvis han kan få et move. Det kan. Der er en forced mate her. Gud, er der en forced mate? Ej, han kan nå hen og slippe igennem der. Nej, Daniel har... Ja, okay. Daniel har et træk, ikke? Hvis Men tårnet dækker i kanalen, så han kongen kan bare gå over og tage dem. Det er derfor, det ikke er forced. Ja, okay, undskyld. Det er også rigtigt. Go! Der skal nogle... Okay, der kommer en bund til Daniel her, og så en skakkelade med der. Ja, men det er stadig ikke... Det ville være losing move for sådan en smidende skak. Nej, det ville det ikke, sikkert noget brød. Vi er vrøvlede lidt. Ja, det er fint nok, men det er fint nok. Ja, alright. Vi har en skak. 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 Der bliver den givet op. Ja, der er nok... Han tager nok, tid. Tror, yes. Ja, men... Men fair nok, det er stadigvæk... Niels har en vendeposition. Det er en vendeposition der. Han slår... Okay, lad os... Det er et sort streng, ikke? Så slår han bare ind af bønderne. Han slår bare bunden der. Jo. Den her. Ja. Så kommer der en skak her. Og så rykker du bare kongen i en par med en på tårnet. Kan rykke brækken egentlig? Ja. Så
hvis han tager det her, så kommer jeg her. Og så bare gå op. Nu, hey, stop med det der. Gå op i engine. Og så sige infinite analysis. Den der. Boom. Og så og så her. Det var bare det, den lige selv tænkte. Ja. Så her. Ja, men det tror jeg også bare new variation. Det tror jeg taber det der. Ja, men det gør det. Så spiller bare kong en frem. Kong. Ja, boom. Så bliver der nødt til at rykke tårnet. Men uanset, altså, ja. De der to tårne der, giver bare et vundet slutspil. Han plukker bønderne af, og så får han byttet det. Så får han byttet alle brikkerne af, og så har han bare to bønder med, som han kan lave. Ikke? Som han kan lave en dronning med. Jo. Så alt i alt, så vil jeg sige, fucking god stil, at Niels, som er rated 1700 eller 16, nej, han er jo ikke engang rated 1600. 1500 eller andet sidst. Næsten myrdede en gut, der rated 2200. Myrder ham, taber på tid. Ja, sådan set. Tillader ham at komme tilbage og vinde på tid, grundet et par blunders, som han selv siger er forårsaget af, at han selv var pres på tid. Ja, men sidste spil, der var vi sådan lidt efter Niels, fordi at vi synes han var sådan... Men vi sagde det der med sådan, ja, du har det skarpe taktiske øje, men hvad sker der for din positionelle sådan... Og jeg tror, han har set den video, ikke? Og så er han bare blevet så inspireret og blevet så klog af vores råd. Så prøv at overveje, hvor sygt god han bliver, efter han har set den her. Niels, okay. Jeg tager lige spil mod dig igen nu. Cool. Video nummer 1 i skoling af Niels. Ja. Video nummer 2 i skoling af Daniel. Ja, fuldstændig. Men han sidder nede i Germanien, hvad kan han gøre ved det? Ja. Video nummer 1. Forbedre din position. Tag han til sig. Video nummer 2, Niels. Når man er foran med 8 point. Ja, mere. Nej, fordi vi regnede ud af, at han var foran med 5, ikke? Og så får ja, han så tog han, det havde vi ikke taget med, han tog den der springer. Nej, 8 point. Nå, er det rigtigt, ja. Foran med 8 point. Trade that shit! Are you crazy? Nigga, you trippin'. Ja. Det var ikke et risiko, det fandt jeg selv på. Men det kunne godt have været det. That trade right here, right here, this trade, look up. Der er vi tilbage til det, vi snakkede om sidst. Vi kan ikke tillade os at tale rundt om polakker, bøsser eller... Neon. Ej, jeg vil gerne lige præcis ham, der siger, that shit right here, look up. Ham vil jeg gerne tale rundt om, fordi at jeg så et stand-up show med ham, hvor han var sådan, we too old to be believing in stupid shit. One thing we too old to be... believing in is like shit like evolution, nigga. It's too damn stupid because they say that people came from monkeys. But if people came from monkeys, how come they're still monkeys, you stupid motherfucker? You too stupid to believe this shit. Og så var alle folk, de var bare sådan, og folk stod sådan op og klappede, fordi det var så klogt. Fordi det var i Amerika, hvor sådan, at evolution og hvorvidt det findes er et rimelig big deal. Det var bare så fucking retarded, at han mente det så. Så on that note, så afslutter vi den her skakvideo. Ja, for at sige, at det kan være, at Daniel, han... That was a weird note. Han lærer at vinde på noget andet end tid i sådanne situationer. Ja, det er også den eneste gang, jeg nogensinde har tabt til Daniel, det er også på tid. Dog i øvrigt... Den eneste, du har tabt til ham, var på tid. De eneste 200 gange. Ja. I advise against playing Sicilian defense. Askes konklusion på det her, det er, at Nielsen tabte, fordi han spillede siciliansk. Ja, det er ligesom det der med evolution, ikke? Altså, the absence of evidence is not the evidence of absence, eller et eller andet, jeg ved det ikke. Eller omvendt faktisk. Men fuck det. Tak for i aften, drenge, og jeg håber, I kan...